Så du har ikke andet i hovedet end sex hele tiden? Og jeg beder om vand potplanteren for en såpæk. Pusher her. Fuldstændig proppe med sextanker. Hej, din lækker røv. Må holde op med at tale til min bagdel, som om jeg er et kæledyr. Lillebjerg bliver da forvirret. Velkommen til Movie TV. I denne uge er der biografpremiere på den danske drabelige komedie Dræberne fra Nibe. Ulrik Thomsen og Lene Maria Christensen samt Nicolas Bro og Mia Lyne spiller to jyske ægtepar, der er gået totalt i stå på kærlighedsfronten. Det må også være svært, når nu han er så stor, Grita, og du er så bitte. Ja, hvordan han sådan overhovedet kan nå ind? Måske I kunne tale bare en lille smule højere. Jeg tror, der sidder nede i bord 5, der ikke kan høre, hvad I siger. Det her, det giver vi kraftigt ikke mere. Vi lever et tomt og fisløst liv. Lad os blive skilt. Og i stedet for at betale for en dyrebar skilsmisse, bestiller Thomsen i en brandert en østeuropæisk lejemorder til at likvidere kvinderne. Du har hyret en russisk lejemorder! Du er fuld! Når nu de kan hyre en morder, hvorfor skulle vi så ikke? Ja, fordi det er ulovligt. Ulovligt? Ja, det er ligestilling. Det lyder temmelig vanvittigt, og det er filmen der også, altså vanvittigt morsom. Alle skuespillerne gør det blændende, og er på en gang chokerende og charmerende, og manuskriptet er nøjagtigt lige så godt. Spækket med morsomme twists, karismatiske karakterer og mægtige replikker. Hvornår var det, vi bolde sidst? Jamen, hvad det var? Er du god til Danmarks historie? Ja da. Jeg bor jo sammen med gravballemanden. Som helt sikkert får mere sex end mig, ja. Vi har talt med både Lene Maria Christensen og filmens prominente instruktør Ole Bornedal, som også har skrevet filmens manuskript. Det er vel at mærke Bornedals første danske spillefilm i 8 år, og vel nok hans første rendyrkede komedie siden den mægtige tv-miniserie Charlotte og Charlotte fra 1996. Og netop det at få folk til at grine, er der også en betragtelig udfordring, hvis man spørger den skarpsindige Bornedal. Jeg har jo lavet masser af satire og masser af comedy og underholdning. For mange år siden, så lavede jeg jo satire på tv. I 3-4 år lavede vi det mest populære satiriske program, Den gode, den under, den virkelig sjove. Jeg lavede en tv-serie, der hedder Charlotte Charlotte, som jo egentlig også er en slags dark comedy. Og så er det taget en pause, men i virkeligheden så genoplever jeg jo, at det her er jo super svært, fordi det er virkelig ikke så svært at lave en film, der får folk til at tude. Det er heller ikke så svært at lave en film, der får folk til at gyse og få dem virkelig til at føle skræk. Altså det er sådan nogle ret simple mekanismer i virkeligheden. Lukke en person ind i en mørk, tom bygning og lade vedkommende høre nogle lyde, som man ikke ved, hvor kommer fra. Og lade personen gå igennem nogle døre. Og lade personen pludselig se noget chokerende nede fra den anden ende af korridoren. Der står Kubricks to piger i holder hinanden i hånden og kigger på en. Det var ret uhyggeligt. Og det er jo sådan set et ret simpelt trick. Men at få folk til at le, lav lige et eller andet, så folk de griner. Altså det kan man ikke gøre på samme måde. Altså du kan ikke bare sige, nu falder jeg i en bananskrald. Altså det er jo ikke morsomt. Så det er fandme en svær balance at nå hen til at få lave den der forløsende latter, eller få folk til at grine af sig selv, og få folk til at grine af de figurer, der er på ladet der. Jeg er sikker på, at hvis Malte ikke var bøsse, så ville han være en fantastisk elsker. Hallo? Man kan da godt være en god elsker, selvom man er unormal. Hold da op. Har noget imod bøsser, Edvard? Ja, Edvard er da bange for bøsser. Det er det ikke. Jeg er ikke bange for bøsser. Jeg forstår bare ikke bøssesex. Ligesom to små skaldede mænd, der render hovedet hinanden hele tiden. Nå, mænd har da også et hul. Som ligesom er skabt til et andet, ikke også? Det ved jeg da ikke. I potter tit kreds omkring det hul, ikke? Grit for pokker. Som sulten kat omkring en pakke lav på steg. At få folk til at græde kan faktisk også være rigtig svært. Det er jo også en balancegang, der skal findes, så man ikke glemmer det hele for hårdt, så ingen synes overhovedet det rørende, vel? Men selvfølgelig er der et pres, der ligger ned over komedien, som skal betales tilbage lynhurtigt i publikum med grin. Men altså, den lille boblende latter er jo også god, eller et stille smil kan jo være lige så vigtigt. Så, altså, jeg ved ikke. Ja, selvfølgelig er det en svær genre. Det er det. Helt sikkert. Ja, det kan da godt være, at vi er fra Nibe. Men som alle plejer at sige, så kunne de lige så godt have været Hollywood. Og det kan jeg godt sige dig frit. De kvinder derovre, de ved fandme godt, hvordan man klemmer en sidst krone ud af en mand. En sidst krone? Nej, hvordan man klemmer en sidst krone ud af en mand. Altså kunsten er, at latteren er en stor del af det.
og samtidig, at der er en historie, der er et budskab, og der er en mening med det, sådan, så man tager noget med sig derfra. Altså, de værste eksempler på komik, der er dårligt, er jo, at det er så lynhurtigt ude af dit system, som lunken glas vand. Altså, hvis man kan lade det, eller skræmme lidt undervejs, eller få folk til at tænke sig om, så synes jeg, at så er det flot, ikke? Det er jo altid en udfordring at prøve at have alle lag med. Altså gøre det spændende, og gøre det interessant, og gøre det dramatisk, og gøre det voldsomt. I mit univers er jeg jo nok, jeg er vel sådan en opera-instruktør. Jeg kan jo godt lide, at der er nogle meget skarpe menneskelige farver på. Jeg kan godt lide, at følelserne de bryder ud. Jeg kan godt lide, at det er nogle gange melodramatisk. Jeg kan godt lide, at den scene i det ene øjeblik er varm og lun, og så sekundet efter er den det fuldstændig modsatte. Altså det der enorme hurtige skift, det her enormt dramatiske træk igennem en film, altså for at give filmen dynamik. Jeg keder mig altid, når jeg ser en film, der er endimensionel. Altså hvor jeg ligesom har, og jeg synes, der er mange film, jeg aflæser i løbet af de første 5 minutter, så ved jeg sådan set, hvad filmen kommer til at handle om. Og det synes jeg også, dansk film er stærkt belastet af. Selvom den prøver ofte at være så klog, så er den enormt forudsigelig. Det producenter og forfatter og instruktører nogle gange glemmer, det er jo alle publikummer. I er jo blevet nogle drevne, super kloge filmanalytikere. Fordi vi har alle sammen set 10.000 film. Vi ser film hver eneste dag, vi ser korte film, vi ser klip, vi ser whatever, vi ser lange film. Vi er jo virkelig, virkelig drevne ud i film, og det vil sige, derfor er udfordringen jo hele tiden at lave en overraskelse. Og trække tæppet væk under vores forestillinger. Lave overraskelser, der faktisk også overrasker en selv. Og det synes jeg også, der er i Dræberne for Nibe, fordi jeg kan ikke forudse, hvad der sker, når Igor lander i lufthavnen. Som er en hired killer, som Ulrik Thomsen og Lykkes bruge i en brandert, kommer til at hyre for at komme af med deres bitches, som ikke giver dem nok sex. Så lander pludselig den her meget, meget døddrukne russer. Og hvad så? Og der må jeg sige, der er jeg jo også blank som forfatter. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Så der ligger en overraskelse der, og det synes jeg, der ligger ned igennem filmen. Det forsøger den i hvert fald at lave. Vi har egentlig ikke rigtig nogen skygge af chance for at vide, hvor vi ender med den her film. Jeg ven ikke, han er fin, han ikke kan stoppe i min taxa. Jeg bliver meget sur. Jeg siger det med det samme. Han er fra Rusland. Det er det sjældent, de kaster op. I Rusland, kaffe, det bihud og hukur, maste, paste, sak. Nefren var to, hashan gik to, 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 نفرین با تو فهمیدت در اوتیش جهانم به سوزی با من حرف میزنی روسی پست ها؟ من نراده ای تو رو از دهن گندیدت بیرون میکش و به نزدیک در این درخت آویزان میکنم ای میکنی؟ تو رو میکنم خودتو میکنم کسافت احمق بشونه کسافت پوفیوز مردی که احمق میکشم مردی که بیشون ستاپ اینجا استاپ استاپ کجا؟ تو رو مردی که احمق روسی قشن تو را میکشم تموم فامیل تو را بسکش مردن کردی بیرون بیا اینجا Altså den har lidt den der kantede cone, og det kan godt være, det er pral. Ej, det og så er det det, og så må jeg skydes for det. Men da jeg læste det manuskript, så tænkte jeg, det her er noget af det nærmeste, jeg kommer. Den slags Coen-stil, som jeg virkelig godt kan lide i komedier. Hvor det også er uhyggeligt og skørt og crazy og farligt, kombineret med det sjove, ikke? Jeg sad netop også selv og tænkte Fargo et par gange nærmest, også fordi også det der miljø, der er så sådan lidt remote. Fuldstændig, og panikken over, at du har sat noget i gang, som du på alle måder gerne vil have trukket tilbage. Ja. Men det kan du ikke. Nej. Det er den klassiske Levine, der netop tit er kogen. Den er klassisk, ja. Altså. Og man løber afsted og ved om lidt, at der er nogen, der fyrer en kugle af. Ja. Og jo mere du siger, jo værre gør du det. Ja. I skulle da ligesom have ret til at være et dumt svin, som mand har. Ja. Ja, ja. Okay. Nu skal du høre, hvad vi gør. Og så har vi jo øvet os helt vildt. Vi skulle jo tale nordjysk. Nå ja, jeg synes, jeg har hørt, at var det noget med, at Ole han havde indtalt hele manuskriptet på jysk, så I kunne høre det? Yes. Altså, det må, vi blev nødt til at have noget, vi kunne øve os på, jo. Ikke? Altså, det er jo det er Ole Bornedal, ikke? Der er lange replikker. Så det skal trænes, for ellers så ryger vi jo af, som de sjællænder, vi er. Ikke?
efter 4 år, ikke? Så er man ligesom bare tilbage i København. Så han indtalte det hele, så vi ligesom havde noget at gå og papegøje efter, ikke? Ja, altså du har jo talt sønderjysk før jo, altså på film. Jeg har talt sønderjysk og er nu i nordjysk et par gange. Du er også den nye. Godt, at du er her. Og et ordentligt. Hvad fanden i helvede ligner jeg, hva'? Virker jeg som om jeg er ædru, eller virker jeg pissefuld, hva'? Så må jeg nødt til også at høre, sådan, hvad der er sværest også. Fordi jeg tror ikke, man kan høre det længere, men jeg kommer fra Fyn og født og opvokset der. Altså. Det er helt vildt svært. Ja. Den der sommer 92, det var jo noget med at være en fynbo på 2 døgn. Det tror jeg aldrig rigtigt, jeg lykkes med. Prøv nu at se her. Der står, de monterer det hele. Måske var det noget. Jeg skal øve hver gang inden for de her områder, ikke? Fordi at det bliver sådan noget, ellers bliver sådan noget rodet sammen. Er noget, man synes, der lyder lidt derhen af, det gør det overhovedet ikke. Men så prøver med fynsk, så nej. Jeg synes, det lyder meget godt. Altså, men jeg kan ikke engang tvinge mig selv til at lyde fynsk længere. Altså heller ikke engang, når jeg er der. Jeg boede der i 15-16 år, men jeg kan altså ikke. Men du har heller ikke noget tilbage i det. Nej, det er rent københavnsk. Ja. Altså, nej, det er mærkeligt. Du er renset. Ja, fuldstændig. Udover når jeg siger Brunsviger, der udtaler det korrekt. Brun. Præcis, fordi folk siger forkert Brunsviger. Ja. Altså, det er jo en skandale af rang. Altså. Jamen, det er det. Hvem har anbefalet mig til jer? Ikke nogen. Jeg fandt det på Price Runner, og du er den billigst. I vil skilles? Ja, du ved, efter nogle år kan det godt gå hen og blive lidt bulgarsk. Ja, det bliver sgu lidt kedeligt. Utroskab, er der noget af det? Ikke medmindre det der at danse rundt med en svanse svensker kan kaldes utroskab. Så. Nå, det er måske dig. Mig? Der danser rundt med en svanse svensker. Men det er sgu da ikke os, der skal skilles. Nej, for helvede. Ja. Nej, vi er jo gift med vores kone. Er I gift med den samme? Det kan man for fanden da ikke. Nej, skulle da med hver sin. Nå. Men det er sjovt, ikke også? Fordi altså, netop som du siger, altså, det der med at få folk til at grine, det er noget af det sværeste. Men stadigvæk så føler jeg i hvert fald selv, at der er sådan lidt en følelse af, at komediegenren er ikke helt lige så høj kvalitet som det gode drama på en eller anden. Ligesom når man ser på, hvis man ser på Oscar, ikke? Altså, der er eddermame langt mellem de gedigne komedier, der vinder Oscar for bedste film, ikke? Det er sådan de store netop, det er de drama, der får os til at græde, ikke? Altså, hvorfor der bliver set lidt ned på det der med, at er det mindre værdigt at få folk til at grine, end det er til at fælde tårer? Altså, det er lidt sjovt. Og det er et skide godt spørgsmål, du stiller, hvorfor det er sådan. Og jeg ved det ikke. Altså, jeg kan virkelig ikke svare på det. Jeg synes, en Haneke-film kan være fuldstændig fantastisk. Den er aldeles umorsom, men den kan være ret fantastisk. Men jeg synes også, Bridesmaids er en fuldstændig fantastisk comedy. Men hvis man sådan skal se, men det er jo sikkert også, fordi det er de intellektuelle og anmelderne og sådan. Altså det er sådan klogskaben. Vælger jo så at sætte de der to film op ved siden af hinanden, og som du siger, der er jo ingen tvivl om, hvad der bliver hyldet som kunst, og hvad der så bliver sådan ligesom gjort til, nå okay, det var fedt, men men et eller andet sted er Bridesmaids jo en moderne klassiker, akkurat som Billy Wilders komedie er det, ikke? Helt Som Like It Hot, eller lignende, ikke? Altså det er jo sådan, men det er rigtigt, det. Hvordan kan det være, at vi ikke tager det alvorligt, at det er vigtigt at le? Jeg må også lige høre, fordi at du, jeg læste i 20 meter i Berlingske, hvor du siger, at du er lykkelig gift, så det er ikke sådan noget med, din hustru har skælet til traileren eller set filmen og tænkt, er der noget der, der er... Nej, overhovedet ikke. Nej, jeg er jo heldigvis ikke i hverken Ib eller Edvards sko, men det er der jo sikkert mange, der er. Altså jeg vil tro, at hvis vi lavede en opinionsundersøgelse, der handlede om, hvor mange mænd synes, at de får for lidt sex, så tror jeg, at der vil komme nogle foruroligende resultater ud af det.